Sådan en dåse her, den er lavet af aluminium. Det er jo ret smart at have sodavand i en dåse, som i sig selv kun vejer 14 gram. Den er nem at åbne, og så holder den vandet frisk indeni. Sådan noget aluminium, det er rigtig praktisk. Det er jo let, og alligevel så er det temmelig stærkt. Det ruster ikke, og så giver det ikke smag til indholdet. Aluminium, det kan man bruge til meget andet end dåser. For eksempel foliebakker, gryder, skifterammer, intercitytog. Ja, selv fly er lavet af aluminium. Fra at have været en god dåse med vand i, så er den her på et splitsekund blevet til noget, som jeg ikke længere har brug for. Den er simpelthen blevet til affald, og det er jo noget af det, vi er blevet rigtig vant til bare at smide ud i skraldespanden. Men det betyder faktisk mere, end vi skulle tro, hvis vi i stedet for samler vores glas og dåser sammen i en spand og tager det ned til flaskeautomaten. Ja, selv cyklen her er aluminium. Faktisk så er det mig, der bestemmer, om den her dåse skal blive til et affaldsproblem, eller om den skal have lov at leve videre. Det bedste, man kan gøre med sine gamle dåser, også selvom der ikke er pant på, det er at komme den i flaskeautomaten. Hvad der sker deromme på den anden side af automaten, det kan du se her. På den anden side af maskinen ender dåsen i de her kasser. Når kasserne er fyldt op, bliver dåserne, sammen med de plastikflasker, som også er lagt i flaskeautomaten, kørt afsted her til Dansk Retursystem. Dansk Retursystem modtager 215 millioner aluminiumsdåser om året. Herinde bliver dåser og plastikflasker sorteret. Plastikflaskerne skal et andet sted hen til genanvendelse. Dåserne bliver presset sammen til baller, så man kan få plads til 6 gange så mange inde i lastbilerne. Nu er de klar til en tur til Stena i Kolding. Her producerer man blandt andet aluminium. Dåsen er stadig en dåse, selvom den er mest godt og grundigt sammen. Men herinde i ovnen må jeg sige farvel til den. Først bliver farven smeltet af, og ved 660 grader, ja, der smelter også selve aluminiumsdåsen. Her bliver den flydende aluminium hældt ned i forme og omdannet til bar. Min dåse er nu blevet til en råvare, som kan bruges til f.eks. en ny dåse, en fin cykel eller en stegepande. Her på Scanpan i Ryomgård i Jylland bruger man aluminium til at producere køkkengrej med. Her bliver mine dåser altså til nye gryder, potter og pander. Se her, en dejlig, fin og let stegepande lavet af aluminium. Det er da ret sjovt at tænke på, at min dåse sammen med et par stykker andre er endt som en spritny stegepande. Når stegepanden her forhåbentlig om lang tid er brugt op, så er det bare om at komme ned på genbrugspladsen med den. Så kan det være, at den genopstår som ny cykel til et barn eller et barnebarn. Så på den måde kan man sige, at sådan noget aluminium kan vandre gennem generationer, hvis vi bare genanvender det. Men hvad nu, hvis jeg havde smidt dåsen i skraldespanden og ikke i automaten? Prøv at se, hvad der så sker. Så var min dåse blevet blandet sammen med alt muligt andet og endt her i forbrændingsanlægget. Her ville dåsen så være kommet op i en af de store ovne, hvor den ville smelte og sætte sig fast i resten i bunden af ovnen, sammen med andet affald, som heller ikke skulle være endt der. Forbrændingsanlæggene modtager desværre stadigvæk meget affald, som f.eks. glas, metaller og elektronik. Alt sammen ting, der kunne have været genbrugt. Hvis min dåse var ind på forbrændingsanlægget, ja, så var den kommet til at se sådan her ud. En blandet klump affald, som man ikke kan bruge til noget som helst, fordi den er så forurenet. Hvor skal Scanpan og andre, som laver gryder, så få deres aluminium fra? Ja, de er simpelthen nødt til at gå ud og købe noget nyt, og det laver man fra sådan et råstof her, som hedder bauxit. Og bauxit,
Det udgraver man for eksempel med sådan nogle enorme maskiner, som her i Niedersachsen i Tyskland. Når man skal producere nyt aluminium, kræver det diesel, kemikalier og elektricitet. Ressourcer, som vi ikke har ubegrænsede mængder af, og som belaster miljøet. Hvert år køres der 13.500 ton aluminium til forbrænding i Danmark. Det er aluminium nok til at fremstille 5 millioner cykler. Altså en smart ny cykel til hver eneste dansker om året. Hvis den her bare var endt i skraldespanden, ja, så havde der været 14 gram mindre aluminium til de næste generationer. Oven i købet, så ved at komme den til genbrug, så har jeg sparet miljøet for den mængde energi, der skal til for at køre den der 11 watts pære i 18 timer. Så det kan altså virkelig betale sig at få sin gamle dåse ned i flaskeautomaten eller på genbrugspladsen.